Vi behandler hele vejen, og så lidt længere end livets ende også. Det kunne man godt engang, der var penge nok til alle, og det er der ikke længere. Vi kommer aldrig til at få penge nok til at redde alle. Mm. Altså, folk vil jo på et eller andet tidspunkt i deres liv skulle dø. Spørgsmålet er, hvad er det, vi vil prioritere pengene på? For vi får aldrig nok penge i sundhedsvæsenet. Og der må vi nok konstatere, at den diskussion, der ligger foran os, der bliver meget svær, men meget nødvendig, det er, hvor meget skal vi hjælpe ældre borgere, der er, lad os sige, dybt demente midt i 90'erne, for de penge, vi bruger her på mennesker, der alligevel måske ikke engang ved, hvor de er henne, fordi de har en sindstilstand, hvor de er meget dybt demente. Var det ikke bedre brugt dem i børne- og ungepsykiatrien, eller på børnekræft eller noget andet? Mm. Og den prioritering har vi som samfund ikke turde tage. Nej. Det er jo helt oprigtigt at sige, der er ikke nogen, der har sat retningslinjer for, hvornår skal man stoppe med at behandle. Hvordan flytter man den her agenda rent politisk i et samfund? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det er jo noget, alle skal tale om det her. Det er jo klart, at fagfolkene skal sige, hvad de mener. Jeg hører flere og flere læger gå ud og sige lige præcis det, jeg skitserer her. Det er vigtigt, at politikerne også diskuterer det her, og det er både i regioner, hvor vi skal sige, hør her Christiansborg, altså det er jo der, de beslutter det her. Mm. Hvis ikke I giver os de rammer til det, så løber vi tør for penge, og så ender vi med det, vi har lige nu, et sundhedsvæsen, der ikke i bund og grund kommer til at hænge sammen i fremtiden. Mm. Christiansborg bliver nødt til at hjælpe os med at lave noget lovgivning, så vi kan prioritere. Men det er altså også en samtale, der skal foregå ude i køkkenerne. Mm. Det er også en samtale, der skal foregå mellem den aldrende mor og hendes børn, inden hun bliver dement. Mange gange så kommer der jo en ældre borger ind på sygehuset, som man godt kan stoppe med at behandle, men så står der måske nogle børn og siger, mor, hun har levet langt og et godt liv, hun har ret til at få hele behandlingen, ikke? Også selvom hun er 95 år gammel og er altså tæt på et ene ben i graven. Og hvis ikke vi alle sammen er med til at træffe den prioritering og tage den diskussion, så kommer vi i hvert fald til at sundhedsvæsenet bliver udsultet. Og jeg tror bare hellere, at vi vil have et samfund, hvor vi, når vi er 40 år gamle, har råd til at få den kræftbehandling, vi har behov for, eller når dit barn skal ind i børn- og ungepsykiatrien, at der er råd til, at vi tager os af dem i den ende af livet, end i den sidste del, hvor det alligevel, kan man sige, er nogle år, hvor der ikke bidrager med så meget kvalitet, især hvis du er dybt dement, og, ja, og der ikke er så meget værdighed i den afsked, du får. Mm-hmm. Men det er en svær diskussion. Det er en svær diskussion.